Tilfældigvis begynder Marianne næste morgen at gøre alting modsat. Hun samler ægget op fra stegepanden og lægger det tilbage i skallen. Så går hun baglæns ind i soveværelset. Og klæder sig af. Og ligger sig i sengen. Marianne ligger og drømmer, at hun ikke kan flyve, og alle mennesker har store hoveder, som bærer deres krop. Så vågner hun. Og det er aften. Hun står op og klæder sig på. Hun går baglæns ind i stuen. Hun siger af og får fingrene klemme i leksikonet. Om morgenen sover Marianne stadig. Hallo. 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 2 gader længere væk begynder nogen at kalde på hinanden. Deres stemmer vækker hende. Hun rejser sig. Det er bare en refleks, hun hører med.